gå med dig. Velkommen til den her video. I dag der er det den 24. december, og vi skal til Roskilde i dag. Og så tænker jeg lidt sådan, hvorfor skal vi det? Det er min søster, og der er jul i år. Og det er så jeg Roskilde. Jeg har ikke lige noget sådan stativ, men that's how it is. Vi skal i hvert fald afsted her om lige om lidt. Jeg synes det er mærkeligt at tage til kamera igen. Det er længe siden. Men det bliver ikke en helt normal juleaften. Ja, som jeg har sagt, så bliver det jo også skilt hos min søster. Det er okay normalt. Og så skal vi have et sted at sove, fordi vi gider ikke lige til at køre hele vejen hjem. Så vi kommer til overnat ikke hos nogen, der er vel hos nogen, men på et hotel. Men det er hyggeligt, fordi så dagen efter, så tager vi til min søster igen, og så spiser vi julebrunch sammen med nogen, som ikke var her i dag. Ja, vi skal jo bare hygge og spille pakkelej. En ting, vi også kommer til at lave i morgen, og ikke i dag. Det her, det kommer til at være mit outfit i dag. Og så har jeg sådan en julesweater, og så med min Dr. Martens, ikke? Of course. Hvad skal vi nu? Vi skal over fodgængeroverfeltet for at komme hen til hotellet. Hvad er jeres tanker om, at vi skal overnatte på hotel i juleaften? Nyt. Det skal meget fint. Det skal meget fint. Kan vi godt dele værelse? Fordi hvad med snorker? Off we go! At the hotel right here. Right here. Welcome to my crib. To our crib. Ej, det kommer vi til. Vi kommer til room tour lige om lidt, ikke? Ja, Room tour. Room tour. Der kommer squatter. Det var en lille teaser. The gang. The gang. Squat. Velkommen til vores crib. Så kommer vi ind til main entrance, hvor vi har nogle skab. Og store skab faktisk. Og så nogle små skaber, hvor man ikke kan nå, så det er jo fedt. Det er nok bare mig. Så kommer vi ind til, hvor sengen står. Der er en main double bed, en single bed. Og så har vi en smuk udsigt her. Lige ud til den bygning. Ja tak. Og så har vi vores ydmyge toilet. Ikke så meget med det. 7 things in one, so let's go. Så skal vi bare bede om. Og så skal vi jo selvfølgelig lige teste sengene, om den er god. Den. Lad os komme i kigge. Lad os komme tilbage til Josef. Damn. Ja. Glæder du dig til jul, baby? Jeg ved ikke, hvor han skulle ind. Glæder du dig til jul? Ja. Hvad glæder du allermest til? Lidt af hvert. Lidt af hvert. Ja. Også mig. Jeg tror, det gaver. Lidt her. Lidt mere af det der. Hej, min elskede. Har du fået julekjole på? Hvad? Det er dig. Det er dig. Bus. Bussom. Selvom du ikke har rigtig træt. Puta lidt. 24. december. Det er jul. Det er cool. Det gør man hygge. Ja. Oh, what is the host doing? What is the host doing? I'm the host. What is she doing? Det er min allerførste jul. Ja, du holder den første jul. Jeg holder den første jul hos mig. Han går derude, mor. Det går fremragende. Der er styr på kanølerne. Der er ved at blive sukker til brune kartofler. Flæskesteg er klar. Rødkål er lige sværen er røde. Anden er lige blevet færdig. Airfryer Og så er der kartofler. til brune kartofler. Så, der er styr på mad. Okay. Det er guf. Det er lige til ekstra smag til flæskestegsaucen. Ui, se lige det der. Det er simpelthen for lækkert. Hvad skal der? Hvad? Hvad skal der? Vi spiser. Ja, hvad skal der? Hvad skal der? Ja, hvad skal der? Vi spiser. Snoses. Det tager ikke så lang tid. Ja. Skål. Glædelig jul.
Nej, mener du ikke? What the? Den kan jeg tage på meget med. Okay, hvad skal der så? Update! Vi har åbnet gaver. Vi åbner gaver. Ja. Og vi har fået gode gaver. Gode gaver. Af Skies. Skies. Jeg synes faktisk, det her er den bedste gave, du har fået. Ej, det er så crazy, det der. Hold da op. Nogle gode gaver. Perfekt. Nogle herrer gode gaver. Ja, jeg endte med de her to til sidst. Byttet. Hvad skal der nu? Skal det, at jul 2024 officielt er over. So now we gotta go home. Skumfidus. Der er ikke noget lift til det rum. Rip. Okay, nu er skumfidus. Hvad synes du om julen? Det var dejligt. Det var hyggeligt. Måske godt. Skumfidus. Vi har en. Nå. Hvad? Hvad skal de huske at gøre? De skal huske at like, subscribe, kommentere, følge på Insta. Hvor med at følge. Jeg tror, det er det.
Så må I have et rigtig godt nytår. Rigtig godt nytår. Ja, rigtig godt nytår. Husk sikkerhedsbriller.